Velkommen til Brand og Redning Digitalt. Dagens emne er igen kunstig intelligens i fareforebyggelse, og vi fortsætter med enkle praktiske eksempler på billedgenkendelse med kunstig intelligens. Til nutidens virkelige eksempler har vi brug for smartphone. Mange mennesker er ikke engang klar over, at vores smartphones tilbyder en masse muligheder. Det er altid med dig. Så vi er nødt til at bruge det konsekvent. Lad os tage et kig på vores første case-studie. Køer på implementeringssteder er mere almindelige, end du tror. Her er det som i andre situationer vigtigt, at der straks tages et foto til dokumentation, for kort tid senere er slangen forsvundet, og ingen ved, om det er et giftigt eller ikke giftigt dyr. I det enkleste tilfælde kan du bruge kunstig intelligens hos Google. Billedet vil blive uploadet og gennemgået. Jo flere tilgængelige billeder, jo bedre. Sådanne analyser med kunstig intelligens er meget værdifulde for indsatslederen. Til venstre ser vi en brændende bil. Med kunstig intelligens, som alle har på deres smartphone, kan billedet analyseres fra indsatslederens synspunkt. Som vi kan se, fungerer dette ganske godt og giver dig direkte indikationer på en mulig eksplosionsfare, for eksempel. Til højre hjælper kunstig intelligens med at genkende egetræs processionslagren og evaluere situationen. Det må forventes, at kunstig intelligens vil give indsatslederen mange nyttige spor i fremtiden, men han bør også være i stand til at opdage fejl i sporene. Her har vi forberedt nogle lektier. Sæt videoen på pause og tag billeder. Prøv identifikationen med kunstig intelligens. Er det bag mig i øverste højre hjørne en spiselig svamp? Hvad finder du ud af batteriet? I ambulancetjenesten finder de en lille flaske ved siden af patienten. Er indholdet farligt? På den anden side er der et fareskilt med nummeret 3480. Kan stoffet slukkes med vand? Kører den viste bil på diesel? Hvad synes du? Er dette hurtigere eller langsommere end konventionelle metoder? Er det værdifuldt for implementeringsstedet?